Så er der morgenmad. Det er cirka... Det er næsten som det plejer. Same procedure as usual. Ja. Masser af bacon og så lige en marmelademad. Det er en god morgenbuffet. Ja, den er fin. Bortset fra, at de ikke har noget smør, men kun sådan noget brægodt eller lige margarine. Jeg bruger ikke smør. Eller. Nej, det er jo det, du ikke gør, men det gør jeg jo. Ja. Jeg skal jo have noget smør og alle de der bildæk med. Ja. Skål, skat. Skål. Ja, så er vi klar til at køre igen. I dag der skal vi køre fra Sundvallen til Opdal, og det er cirka 300 km. Og på den tur passerer vi Lillehammer, ja. Cirka midtvejs. Og der tager vi en lille afstikker fra A6'eren, et tip vi har fået af en nordmand. Da vi stod nede på havnen i Odense, nej, sgu da ikke i Odense, i Hirtals, ja. Der snakkede vi med en nordmand, og han sagde, at prøv at køre den og den vej, den skulle ikke være længere. Så det prøver vi. Ja. Så får vi se, om det virker. Vi har egentlig sovet fint her i nat. Ja, det har vi. Vi havde lige en lille kontrovers med en robotstøvsuger, som jeg måtte ud og sparke til, for den blev ved med at køre på døren. Vi skal ikke have en robotstøvsuger derhjemme, nej, kan vi konstatere. Og det så er hundevalpe eller robotstøvsuger, så skal vi åbenbart holdes vågen om natten. Vi ses derude. Hej hej. Så er det mad-ti. Så er det mad-ti, ja. Og kaffe-ti. Kaffe? Ja, det er sådan lidt... Altså, det er nogle gode termokander. De holder det varmt, fordi den kaffe, vi fik inde på hotellet, den var ikke skide varm. Men den er i hvert fald stadigvæk lige så varm. Den er heller ikke skide varm nu, men den er heller ikke blevet koldere. Nej, det er den ikke. De kan godt anbefales. Ja. Stanley. Det er jo dejligt vejr at lægge og køre i. Bare 20 grader. Hvis I kan høre trafikken. Skidt det med det. Og vi sidder med en fin udsigt. Vi er lige ramt E6'eren, ikke? Jo. Vi er lige kommet ud på E6'eren. Ja. Var det vejarbejde, eller de har lavet lidt om på nogle rundkørsler eller op? Ja, der var et eller andet, hvor GPS'en slet ikke kunne finde ud af. Der måtte vi skulle lige stå af for at finde ud af, hvad retning vi skulle i. Øst eller vest. Ellers så var vi kommet helt forkert. Altså. Ja, det er fint nok. Vi har ikke kørt forkert nogen steder. Nej. Vi tog lige en omgang i et par rundkørsler. Ja, en ekstra omgang. Det var fint nok. Ja, det var fint nok. Og så kan vi så se faktisk, at det ser ud som om, at GPS'eren vil alligevel køre os ind over 27'eren. Ja. Der var vi... Det er 5 km efter Ringebu. Ja, der kører vi fra E6'eren og så ind i et område, som kun tager 7 minutter længere, er cirka lige så langt, men det skulle være langt kønnere. Og mindre trafikeret selvfølgelig. Det var et tip fra en nordmand. Ja, det var det. Som jeg stod og snakkede med ved Favelight i Danmark. Ja. Men god appetit, skat. Tak.
Og de er på vej til Schweiz. En lang tur. Det her, det kan vi altså ikke bruge. Det kan vi ikke bruge. Nej. Det ikke. Der må jeg være noget her. 50 kroner for en hund. Jo. Oh. Det er sgu da, er det ikke sådan noget? Det er da lige sådan en, vi skal bruge. Ah, hvor fint, mand. Og så er der en reserve. Så kan jeg smide en væk. Så er der en reserve. Til en 50'er. Ja, hvor pokker da. Det var da lige det, vi skulle have. Det var lige det, vi skulle bruge. Kan du lige vise os, hvad du lige har fikset? Da-da! Alan tørklæde, eller sådan noget, vi fik til 50 norske kroner. Nu har vi klippet dem der af. Hende nede ved kassen, hun kiggede lidt, da du spurgte, om du var lånet SARS. Det var sgu godt nok. Så tænker vi, at den er fin igen. Og her er det ikke nødvendigt at bruge bøf. Nej. Og glædelig istid. Tak skal du have. Så prøver vi lige den nye bøf.
og tester, om den er lidt... Ej, kan ikke andet end gå i bøffen det her, fordi det blæser mega. Det blæser helt vildt. Ja. Thank you.
Hvad laver du? Jeg skulle lige filme vores motorcykler. Så er vi nået til Opdal. Nu er vi lige døren. Og Hotel Skiffe. Det ser faktisk rigtig fint ud. Og vi holder lige ud til hovedgaden. Og de holder lige der. Så fint. Og der var Ib. Han tager kasketten på, fordi han vil ikke ses med det der meget, meget fine hjelmhår. Og et badeværelse. Så fint. Ja. I dag skal vi have klipfisk. Saltet klipfisk. En lokalitet herfra. Og en lokal i bagen. Som sidder rigtig godt ud. Som sidder vanligt. Velbekomme. Tak skal du have. Så skal vi lige have afmonteret en myte. Man plejer, mange siger, at når man tager til Norge, så køber man udskåret stykker af agurker. Det passer ikke. Men sådan en agurk koster 21 norske kroner. Det svarer til cirka 15 danske kroner. Men de er altså hele. Starter du, eller starter jeg? Ja, så er vi landet her på Hotel Skiffer. Ja, Opdal. Ja. Efter 368 kilometer og ja, næsten 8 timer på motorcyklen, men
Så var der også lige et par små ting, der skulle filmes. Og ja, det er jo det. Så vi har jo ikke sættet på motorcyklen i 8 timer. Og så den der afstikker, vi tog over 27. Det var hele tiden værd. Altså, vi har jo ikke brugt mere tid. Og det har vi, fordi at der var så meget, der skulle filmes og fotograferes og gøres ved. Så det tog altså lidt længere tid. Ja, det gjorde det faktisk. Men nu er vi landet, og det hele er ved at lade op, og ingen skal til at lave film. Og du skal spise slik. Og jeg skal have slik. Jamen, og måske se frost i fjernet, det ved vi ikke. Nej, det plejer du at gøre. Jeg plejer at lave film. Jeg skal se noget vævesigt, for det kan være, det bliver regnet. Ja, det har de faktisk lidt lovet. Og så vil jeg lige sige for øvrigt, at da vi sad op på café op på det der fjeld der, nu kan jeg ikke, Rondalen eller noget, der skiftede jeg til uldtøj, og det var altså det værd, fordi hold da op, der var kun været 11 grader deroppe. Ja, 12 grader. 11-12 grader, og når vi kørte nedad, så blev det faktisk ikke, fordi det blev så meget skide varmere. Nej, men nu er der jo 18,5 grader her nu. Om aftenen. Men det kan jeg jo ikke bruge til noget, når vi ligger deroppe. Nej, så kan du bare lære at køre deroppe. Så må du ikke køre efter sådan en nordmand. Men jeg synes, det var simpelthen helt tipset værd. Ja, så det kan vi kun anbefale at køre den vej rundt. Og man kører af 27, indtil man så skal dreje fra af 29'eren. Ja. Så kommer man tilbage til 6'eren. Ja. Og så har man ikke kørt længere end cirka den samme strækning, og det har kun taget en lille smule længere tid. Det kommer til at tage lidt længere tid, fordi man skal altså lige stoppe op og se nogle steder, fordi det er så flot. Og sådan noget. Og så ender man lige midt på Dovrefjellet. Mega flot. Det var så flot. Jeg håber, at I kan se på filmen, at I kunne se på filmen, at det trods alt blev godt. Selvom det var lidt overskyet op, så synes jeg faktisk, det var fint. Det var det. Ja. Nå, vi vil stoppe for i dag, så I må sove godt. Vi siger tak for i dag. Ja, hej. Hej.